hvor mange plots er det nu, du har, Thomas? Hvor mange plushes er det nu, du har, Thomas? Ja, hvad er det nu, jeg har? Det har jeg helt glemt alt om. Jeg kan i hvert fald ikke se nogen, men har du gemt nogen der? Om jeg har gemt nogen? Jeg kan ikke vise, at jeg har nogen, fordi jeg har ikke gemt nogen. Skal du ikke lige, hvis vi gør sådan her en vej, sådan at du kan komme ind i min arkade og se det, altså? Jeg gider ikke. Du kan prøve at gå op på Office og se. Hold din mund. Det kan du bare se, hvis du er på. Jeg gider ikke se. Jeg går lige op og se, hvad vi har på Office. Jeg går lige op og se, nu er jeg lidt interesseret. Jeg kan bare ikke fatte, at jeg skal bruge hele dagen på det her. Og jeg kommer ikke til at få en enkelt. Altså, det er næsten garanteret. Jeg kommer ikke til at få en. Hvad er det, der står der? Nej, der er 2 der. Nej. Nej, Hvad er det, der står deroppe? Hvad er det, der står deroppe? Nej, det er en til. Mhm. Ej, det var... Det er bare lige... Hvorfor ligner den, der står der, den jeg har på min t-shirt? Thomas? Ja. Hvorfor ligner de to hinanden, de der? Dø. Er du live igen? Ja. Men min FPS bliver ikke så ved med at gå ned. Jeg forstår det simpelthen ikke. Det er fandme fishburger, hamburger, cheeseburger, faggotburger, homoburger og alt det shit, man. Jeg prøver lige at gå udenfor og se, om min FPS stadigvæk er pis. Jeg prøver lige at se, hvis jeg kan vinde en til, så. Ja, lad mig lige prøve at skyde en RPG. Nej, så går FPS'en åbenbart ikke ned af en eller anden mærkelig grund. Fuck den der Master Hentai rystede meget der været på en Weight Watch. Jeg prøver lige at gå efter den. Oh, you look like a winner. Ja, gør jeg det? Hvad? Gør jeg det? Wasabi. Fucking piece of cake. Skal vi lige hurtigt på at gå ud af arkaden, Thomas? Nej, det skal vi ikke. Kom på lige at gå ud hurtigt, Thomas. Noget skal vise, Thomas. Nej, du skal ikke vise mig noget. Du må godt dræbe mig, hvis det er spild af din tid. Nej, jeg gider ikke. Jeg bliver i min arkade. Jeg har ikke tænkt mig at rykke mig ud af flækken. Hvorfor er du så mad? Ja, prøv at tage et stort gæt. Så ærligt talt, tag dig et kæmpe gæt. Hvorfor jeg måske er lidt mad. Fordi du har så mange plushies. Ja, prøv at gonge på. Kig, hvor mange jeg har. Vent, det har du allerede. Fordi du har så mange plushies, er det derfor? Ja, jeg er simpelthen så... Jeg er så utaknemmelig over, at jeg har så mange. Det er slet ikke fordi, at jeg ikke har en enkelt. Ja. Har du set den der Svampebob-episode, hvor Svampebob han får alle de der bamser, ikke? Men Blake var der ikke på en enkelt. Det er lidt sådan, jeg har det lige nu. Prøv at se den episode. Det er sådan, det er ærligt talt sådan dig og mig lige nu. Jeg hører. Det er lidt i houser. Mhm. Tænd lige noget lys. Ah. Jeg håber virkelig, du får en kill plushie. Du skal nok få en. Jeg tror på dig. Prøv at roasted. Forresten, det er dig. Jeg husker, det var dig, der gav mig et host for længe siden. Roast ind på din stream? Ja, nej, han har ikke gjort det den her gang, men han gjorde det, jeg tror det er 3 år siden eller sådan noget. Han er inde på din stream lige nu. Han skriver, haha, jo han er. Men prøv at høre, jeg har haft så mange forsøg, ikke? Og min ven Christian, du kan se øverst, han skriver, vær bedre. Du skal ikke være flavor på mig, okay? Jeg er fucking pissed. Jeg mener, du er ikke klar over det. Nej, prøv at hvad? Er det Roses Toaster? Ja, det er ham. Han laver fucking tag nu bare en. Stop med det der. Stop, jeg gider det ikke. Jeg finder mig ikke i det her. Han laver fucking meget GTA RP, fucking genial, mand. Nå, du har en fanboy, kan jeg høre. Har du ikke set ham? Virkelig? Gå efter den i midten. Okay, klip det her. Klip det. Skal jeg gå efter lorten? Prøv, Toast, jeg giver dig bare lige en baggrundskontekst, ikke? Min ven Christian, han havde allerede en på forhånd. Og så fordi jeg har lidt problemer med min stream, så har han lige pludselig, og jeg tænker pis på dig, men han har bare lige pludselig fået 2 næsten i rap, der er gået sådan 4 minutter efter hinanden, ikke engang mere.
lidt Han- lige her. Det er fandme genialt. Hvad står der? Altså, hvad fuck er det for noget vægt af shit? Jamen, du kan se, hvad jeg mener. Du kan se, hvad jeg mener. Det er ikke sjovt, det her. Jeg kan ikke sammenfatte, hvordan Christian han kan være så mega heldig. Hvorimod en som jeg kan ikke. Jeg kan bare ikke. Jeg kan ikke få en enkelt. Og jeg kan huske, jeg har et dokument, hvor jeg sådan har skrevet, hvor mange forsøg jeg havde brugt før. Jeg har brugt sådan 400 eller et eller andet. Nu har jeg brugt sådan, snart 300, så jeg har brugt 700 i alt. Og ikke fået en enkelt. Ikke en enkelt. Og Christian han påstår, at der er en sandsynlighed for 1 ud af 50 at få en af de her. Altså, og det er ikke engang Shiny Wasabi, det er bare en af de normale. Det står derinde på filerne i hvert fald. Jamen, jeg ved ikke, hvilken fin jeg skal kigge på. No. Jeg har set nogle videoer med det, hvor de fortæller om det. Jeg kan ikke huske, hvad det er. Kæft, man, der står Roast Toast, han har fulgt mig i 3 år. 3 måneder. Shit. Snart 4 måneder. Toast er der stadig. Jeg gider ikke det her mere. Altså, jeg får jo decideret migræne af det her. Det er ikke engang sjovt. Samme her. Hvor mange Det kan følger er være- det, han har? Det ved jeg ikke sådan virkelig mange i hvert fald. Har han ikke eller med 15.000 eller sådan noget? Jeg tror 20.000 er mig. Nå. Jeg har har også set haft- fucking meget til her på i tiden, tror jeg, der om 21, tror jeg, det var, jeg begyndte så meget. Nå, ja. Tror jeg, det var der omkring, jeg skulle ikke huske det. Nej. Har du ikke set ham? Nej, men jeg skal lige forklare dig noget. Der var et tidspunkt, og jeg har klippet det på min Twitch-kanal, så du kan selv se det, hvis du gider. Men der var et tidspunkt, hvor han gav mig et raid, eller et host, med sådan 100 viewers. Og jeg troede, det var fake. Jeg troede, det var sådan en bot eller et eller andet, der sådan kom ind. Og så skulle jeg skulle lige til at stoppe min stream, fordi jeg troede rent faktisk, at jeg var ved at blive raided, eller sådan blevet hacked, eller et eller andet den stil. Er han stadig derinde? Jeg har prøvet at spørge ham. Toast, er du stadig? Nu er det den anden t-shirt på, jeg lige har fået med det her plug. Hvor er den her? Der er den! Hvor den er grim. Nå, nu har jeg den grønne plushie t-shirt på, Thomas. Ja. Nej, hvor er du bare sej, hva'? Jeg kan lige at se din kæde mange plushie, der du har igen. Jeg kan bare lige en ting, jeg kan se, hvor mange klassisk du har. Ja, prøv du at se. Du kommer kun til at finde luft. Det er alt, du gør. Det er kraftedeme content, det kan jeg godt love dig for. Ja, virkelig kan den der. Internet arcade. Experiment. Ja. Jeg Skal du føler vise altid, din, når jeg starter min stream, så er det de værste ting, der sker. Det er aldrig de bedste. Skal du ikke vise din stream min arcade? Skal du ikke det? Men jeg skal ikke vise din stream Ej, noget som helst. det var ærgerligt, Thomas. Du fik det ikke. Det var bare ærgerligt, men det er ærgerligt. Lad os prøve at se igen. Lad os lige prøve at se igen. Ja, lad os gøre det. Lad os endelig gøre det. Prøv at se her. Du kan se, det er endda et cleanet. Det er cleanet. Ej, du fik den ikke, Thomas. Gå efter Shiny Wasabi en gang. Okay. Nej, så en overraskelse. Jeg går lige op og ser her i din arcade. Lad være med at gå ovenpå. Der er ikke nogen her, der er ikke nogen, der står. Heller ikke nogen, der står. Der er heller ikke nogen. Hvor er du gemmer dem henne, Thomas? Under min dyne. Er de ude på badeværelset her måske? Der er der heller ikke. de ser ude på badeværelset. Hvem er i kælderen, der er nogen der? Religiøst afliv. Afliv Jeg beder til Gud. Jeg mener det. Men lad os lige gå ned og se her, hvad der er nogen. Ja. Mhm. Der er heller ikke nogen, der står her. Nå, hov. Der er heller ikke nogen, der står her. Nej, seriøst.
Der er der ingen, Thomas. Hov, der var ingen. Hov. Det er da mærkeligt, Thomas. Nej. Øv for pokker. Skal du prøve bare en gang på din og se, hvor nemt det er, Thomas? Ja, Bare gør én det. gang. Gør det. Okay, Okay. når jeg er færdig, så kan du prøve. Nej. Okay, her, værsgo. Prøv du. Okay. Men hvis du rammer den, ikke? Får du den så, eller er det mig, der får den? Det ved jeg ikke. Det finder vi ud af. Jeg tror, det er dig, der får den. Prøv den der helt heroppe. Okay. Den her. Ej. Øv. Så, gå væk. Ej. Gå væk. Jeg kan ikke gå væk nu. Så. Jeg går ind i min egen. Nå, held og lykke. Hold kæft. Kom, nu giv mig bare en til. Kom så. Ved du hvad, jeg laver sådan en markør, 2 sekunder. Jeg laver lige et overlay her på min stream. Hvor der kan stå tekst. Krille. Og så skriver jeg. Krille. 2. Eller teknisk set. Jeg laver i parentes 3. Tager vi lige. Fjerner det der. Så vi tager den der. Og så gør vi den lige lidt lavere, så vi kan have den herop. Så. Og så laver vi en til her. Der. Så skriver jeg Thomas. 0. Thomas. Semikolon. 0. Det er da ærgerligt. Ja, det er ærgerligt. Det er du fuldkommen ret i. Det er ærgerligt, men jeg kan ikke gøre noget ved det. Der er ingenting, jeg kan gøre. Så. It's totally not rigged, sagde hun. It's totally not rigged. Giv mig nu bare en til. Kom nu. Nej, giv mig en. Giv mig en. Jeg er så træt af det her. Jeg er så træt. Jeg tror snart, jeg er oppe på 400. Altså, jeg ved ikke engang, hvad jeg er på. Jeg finder lige, at de hørte noget hype-musik. De har ikke haft det med hype. Det er, Jeg kan ikke afspille musik, for ellers bliver den copyrightet. Nej, jeg hører bare noget over. Ja. Hvorfor når jeg åbner GTA... Når jeg åbner YouTube, kommer GTA Vice City missioner på. Nice. Godt spil også, men... Pistol Mark 2 Mounted Scope Unlock. Det er ikke helt den, jeg er. Bare unlock hele lortet. Mhm. Det er bare fedt, det her. Det er så sjovt. Det er fedt. så sjovt, det her spil. Det er det nemlig. Det er det. Fuldstændig. Det er meget sjovt. Don't leave, I have more cat clichés. Hun er søst bare i gang med at grine af mig lige nu. Det er lidt her. Nej, det er bare ikke. Hvad er det så? Gør! Det er det her. Mhm. Det er et lorteforsøg, det der. Giv mig en. Det var da synd for mig. Kan det være, at jeg bare skal fjerne arkaden og så bare sætte en ny ind, eller hvad? Altså, det kan være, at den bare er 100% fail mounted, eller sådan noget. Hvem ved? Sæt den samme sted, hvor jeg har den. Ja. Mhm. For det er totalt det, der gør, at du vinder hele tiden.
For jeg så en YouTube-video, hvor han havde den præcis samme sted som mig, inden jeg overhovedet nåede at ændre på det. Det er et lorteforsøg, det her. Eller er det? Ja, det er lort. Giv mig nu bare en til. Luk arret. Kom nu. Og min telefon er fuldstændig ikke rundt. Lad os prøve igen. Jeg kan ikke høre noget. Hvad sker der for den? Hvad sker der? Hvorfor sker der ingenting? Hvorfor fungerer det ikke? Hvad fanden? Jeg kan ikke høre dig, hvis du siger noget. Hvorfor fungerer min høretelefon ikke? Hvorfor fungerer min høretelefon ikke? Prøv lige at finde nogle andre. Du er min lydinput overhovedet ikke. Hvad fanden sker der?
Kom nu. Hvad foregår der? Jamen, hvad fuck sker der? Jeg kan stadig ikke høre dig, hvis du prøver at sige noget. Jamen, hvad fuck? Prøv nu. Krille, prøv at sige noget. Hallo? Ja, jeg kan godt høre dig nu, men mine høretelefoner, de fungerer åbenbart ikke. Det er sådan, når jeg prøver at stikke den ind i computeren, så virker det som om lydindgangen, den bare ikke fungerer længere. Hvorfor? Bruger du din telefon til at tale over nu så, eller? På computeren, men det er bare... Det sidste udsigt, jeg tænkte, den virker ikke korrekt. Vi er fandme her, mand. Nej. Hvorfor? Altså, hvad fanden sker der? Man kan ikke engang høre mig. Oh God! Welcome back to the... Hallo? Hvorfor fucker alting op? I don't know. Nej. Hvad ved du, at jeg bare gerne vil have en til plushie, det er hvad jeg ved. Det er, jeg vil da bare gerne have en til. Det har det ikke været dårligt. Kæft, hvor du bare træls at høre på. Jeg vil bare godt prøve at have en til, det kunne da være fedt, nå. En til, det kunne være fedt nok. Det kunne det da. Hold din mund. Det kunne da være fedt. Hvad er bedre end 3, 4? Yes. Okay, man kan godt høre mig. Jeg skal bare skrue højere op. Sådan der. Hvad fanden gør jeg? Okay, jeg stopper ikke i dag, i hvert fald til at få en 4, i hvert fald tænker. Du er trist. Hvorfor? Ja. AUX input doesn't work. On PC. Headphone jack not working. Laptop fix. Hello everyone. Here, the first step is go to the start menu and type troubleshoot settings.
audio to enable all driver in your PC or laptop. Laptop, headphone jack not working in Windows 10 or Windows 11, and laptop. The first step is go to the start menu and type troubleshoot settings and hit enter. Select additional troubleshooters, one click, and scroll down and select recording audio and select run the troubleshooter and wait a moment. This process automatically resolves this problem, and you can try run this option playing audio to enable all driver in your PC or laptop. The second option is click on close and go to the start menu and type control panel and hit enter. Change the view by large icons and scroll down and select sound, one click, and right click. Change the view. The second option is click on close and go to the start menu and type control panel and hit enter. Change the view by large icons and scroll down and select sound, one click, and right click in this new window and select enable or deaktiver. Aktiver. Brug den anden, ja. Skal der, hvis jeg fjerner den? Ingenting ændrer sig. Thomas, one more. Prøv at se, Thomas. Hold din kæft, hold din Thomas, kæft. another one. Thomas, Ej, men another Kalle, one. jeg gider dig ikke mere. Another one. Jeg gider dig ikke mere. Du irriterer mig så grænseløst. Another one. Thomas, den tager livet af maskinen der, så. Haps, siger jeg bare, Thomas. Jeg siger bare haps, Thomas. Jeg siger bare haps, Thomas. Jeg siger bare haps. Mhm. Lad os lige komme og se den, Thomas. Lad os lige se den, Thomas. Og hvor står den inde? Nej, den står der lige der. Den står der lige så fint der, Thomas. Den står fint. Fuck dig selv. Det var på tide, Thomas. Jeg fik en til. Det var på tide. Du har bare ingen skyldfølelse. Du har ingen empati over for mig. Du er så bedøvende ligeglad. Det var det på tide. Det var på tide. Hvorfor er det mi er du lige nu? Skidt der noget. USB-enheden blev ikke genkendt. Fuck, det er fedt det her, Thomas. Det er fandme fedt det her, Thomas. Mhm, det er meget fedt. Det kan jeg godt forstå. Luk arret. Hvorfor kan jeg ikke få det til at fungere? Indgående linje ikke tilsluttet. Tactical bomber. Arcade. Brug ikke den enhed. Aktiver. Stop. Nå, jeg skal vinde en til. Jeg skal vende en til, siger han. Yes. Han er en ny session, eller hvad gør han? Nej, jeg er stadigvæk inde i den samme. Åh. Står invite 1 i hvert fald.
Nå, men så må jeg jo gennemføre streamen videre, uden at kunne bruge en høretelefon, I guess. At du ikke kan tale til streamen. Jo, jeg kan sagtens. Altså, jeg kan høre det hele. Det er bare mere... Der er ikke rigtig noget for mig at gøre, udover at jeg... hvad hedder det? Altså, jeg kan bare ikke bruge mine høretelefoner til at kun kunne høre dig, men man kan høre... Jeg ved ikke, om man kan høre dig gennem min skærm, men det håber jeg ikke. For ellers giver det dobbelt lyd, og det er bare ret irriterende. Nice to remember we were hanging on the roof. Was so much gone. Godt. Nu går jeg efter Poopy. Hvad går du efter? Poopy, den vågen. Ja. Nullernix igen. Nej, hvor er det bare sjovt det her. Jeg elsker Jeg får 0 og ikke så meget. Hvad siger du? Jeg har fået 0, og jeg har fået ingen. Fedt. Bare super fedt. Pis, jeg fik den ikke, mand. Nej, hvor er du uheldig, var. Ej, æv. Ja. Æv for den. Det er ikke godt. Mm. Kæft, mand. Okay, hvis jeg får den brun, så er jeg okay tilfreds. Hvad mener du med, at du er okay tilfreds? Jeg er ikke helt tilfreds, fordi jeg ikke har alle, men jeg er okay. Hvad med, at du stopper med at være sådan en ynkelig lille barn og være glad for det, du har fået? Jeg er glad for det. Du er ligesom et lille barn, der ikke ønskede det, eller de ikke fik det, de ønskede til jul, eller sådan noget. Altså, det er, sådan, det er præcis sådan, du er. Jeg har kun 4. Jeg har 0. Ja. Skill Jeg har different. 0. Skill issue. Kill yourself issue. Ja. Det Næse. lyder til, at Mimi er lige nu, der. Pøger. Næse. Nej! Næse. Er hun død? Nej. Hvis det var mig, der var den gamle dame i det tilfælde lige nu, som vi står i nu, og det er været så gjort. Nu pingvinen er den gamle, jeg er den gamle dame. Og der jeg er en af pingvinerne. pingvinerne, og der er en af pingvinerne, der spørger, er Christian død? Så siger jeg, nej. Og hvad gør du så? Så kører jeg det over. Hvorfor? Fordi du er træls. Du er så irriterende. Nej! Nej. Ja. Jo. Kan mig der til... Hov, jeg vandt ikke en. Hvor er det bare fedt. Skal vi prøve at bytte arkademaskiner? Yes. Ja, fordi du tror, det er det, der er årsagen. Den er jo bare build... Nej, det er bare skill different, I guess. Det er mere... Mhm. Har du en til Kitty Claw derinde? Man kun have en, vist. Nå, så er det jo lige meget. Jeg håber selvfølgelig for dig, at du får en, men det er fandme også sjovt. Nå, det er sjovt. Jamen, jeg håber, du får en selvfølgelig. Tak. Men du synes, det er sjovt, at jeg kan få en enkelt indtil videre, eller hvad? Ja. Og du har fået 4. Prøv, du har fået sådan... Den blå der, den fik du inden for 50 forsøg eller sådan noget. Jeg har brugt 400 forsøg. Hvad med den grønne? Det var sådan 4 minutter. Jamen, det er det, jeg mener. Du har brugt ingen tid. Du fortjener dem ikke. Ja. Nej, du gør bare ikke. Jeg går efter den samme grimme lilla i bamse, og jeg har stadig ikke fået den endnu. Ja, den er faktisk grim, ja. Ved du, skal jeg lige gå oven på at kigge, om jeg har fået den i et tilfælde, at jeg er måske helt ude og skide.
Så gå ud og ind af det, for at det reloader ind. Af arkaden. Jeg kan ikke se en enkelt varmes, så nej. Jeg har et. Har du været ude og ind af arkaden? Nej. Ja, den var der lige til min session, hvis du er inde på den der. Tak. Miau. Den blå, den er faktisk okay fed nok. Det er den eneste, jeg er glad for. Okay, jeg joiner dig. Så lad os se, om det giver held. Men jeg føler egentlig ikke, det ændrer på noget. Ej. Here we go. Let's see what the claw picks up. Ingenting. Wow. Er du chokeret? Ja. Burde du ikke være. The first time, so crazy. Det er min oppressor, der står ude foran, hvis du ændrer mig. Det er rigtigt. Hey, what took you so long to call? Ja. Ja. Hvad er det, der sagde den nu? Du havde et lille uheld. Hvorfor er den væk? Det er for alle de fucking gange, du har fået en plushie. Prøv at, jeg er ikke engang tæt på nak. Det her det er ikke engang begyndelsen. Når vi skal spille Realm Royale på den tidspunkt, jeg har ikke tænkt mig at stoppe med at sige bælge. Jeg har tænkt mig at irritere dig i... Jeg har tænkt mig at irritere dig i en uge, før det er, at jeg egentlig stopper. Jeg skal selv få 4, før det er, at det er okay. Og det betyder egentlig også, at jeg er nødt til at ændre på dit tal nu, fordi nu har du jo 4. Balli. Dræb selv. Dræb Det er det vildt, du ikke har gået i de med arkader og gjort bare lige nu. Det sætter egentlig pris på, Hvad? at du kan være ind i mit arkader og sige bare lige. Prøv at det spiller min tid, og det spiller din tid. Jeg får intet ud af det. Jeg kan lige så godt bare blive ved med at gøre det her. Altså, jeg ser ingen mening bag det. Men jeg kan ikke få bare én fucking bams. Altså, giv mig nu én. Bare en Thomas, bare en competition. Ingen competition, Thomas. Nå, men jeg køber bare competition. Sælger du competition? Hvad mener du køber competition? Ja, køber noget competition, noget rigtig competition. Hvordan køber man det? I don't know. Bare køber rigtig competition. Nogen der giver en udfordring. Nogen der giver en kamp til det sidste. Mhm. Så hvis du ved, en kamp til det sidste. Ja. Shit, nu ryster meget det lort. Ej, shit, hvor den ryster meget. Men ingenting skete. Nej. Den havde jeg ikke set komme. Og prøv at se, man gør sådan her godt, så gør man sådan her. Så gør man sådan her lige over hovedet af den, og så gør man sådan her. Og så får man den ikke med det en anden side sagen, ja. Okay, så lige over hovedet, så man gør sådan her. Vent, nej, ingenting skete. Is it, baby, that's when I knew. I just can't take my mind off you. Jeg er så træt af det her, jeg er så træt. Baby, but I make a new. I just can't take my mind off you. It's my rooftop. Ingenting. Men altså misklikker jeg. Jeg tror lidt, du får din første, for jeg får min fjerde. Nej, jeg gør jo ikke. Som spillet har været indtil videre, så er det kun dig, der får. Altså, du kan jo få en Shiny Wasabi nu, hvis det var det galt. Skal jeg prøve? Ja, gør det. Få den lige.
Hvis jeg får den, så skriger jeg. Jeg håber, du får den. Gør du? Ja. Det er det eneste, Altså- jeg ønsker at se. Det er, at du får dem alle sammen, og jeg ender med ingen. Du er så fucking dum. Altså, den bamse der, ikke? Du rykker, du ryster, men ingenting sker. Jeg ramte dig 600 gange eller et eller andet, og jeg har stadig fået dig. Hvem er den med butterfly? Boomer-bamsen, hvem er den? Jeg Nå, jeg har fået skider på, hvem bamse. der jeg får. Jeg vil have en fucking bams. Jeg vil bare gerne have alle sammen. Det var bare for meget at spørge om. Nej, jeg fik ikke boomer-bamsen. Keep playing. Keep playing. Ja, bliv endelig ved med at spille. Fordi du vinder den jo sikkert. Ja, det gør man nemlig. Mm. Alt det gode positive vibes. Keep it up. Hvad siger du? Husk alt det positive vibes. Ja, Positive vibes. positive vibes. My ass. My ass. Der er intet, der er positivt over det her. Jeg bliver kun sur. Jeg føler intet. En fucking raseri lige nu. Og tilt. Kan jeg lige komme til Gyldig og trøster? Du skal ikke engang komme tæt på. Det værste, der kan ske for dig lige nu, det er, at du kommer tæt på mig. Hvis jeg var tæt på dig lige ude for dit vindue, for eksempel, lad os sige det. Ja. Hvad vil du så ske det? Så er det det, der ikke er så tæt på. Hvis du kom tæt på mig, så havde det... ja, hvordan kan jeg sige det på en pæn måde? Du havde haft gul og blå mærker. Hvad Måske hvis jeg også stod lidt foran af. uden foran dit vindue der? Jamen, jeg stormede efter dig. Nej, ude for dit vindue, så skal du have sko på det lort. Det er jo ikke så tæt. Jeg er bedøvende ligeglad. Jeg løber efter dig. Så løber jeg væk. Du kan ikke nå at løbe væk fra mig. Hvis det tager 10 minutter at fange mig, lad os sige det. Så fint. Hop op på dit tag, Fint. Det kan du ikke, men fint. hvis jeg har en stige med. Og så fjerner stigen efter jeg har hoppet op. Men så finder jeg bare min egen. Altså, jeg har selv en sige. Tager du godt op på taget så? Mhm. Du er trist. Selvfølgelig har det det. Nej, hvorfor er min FPS så ringe? Altså, hvad sker der? Nu får mit hals og Stop med at grine. hvorfor mit hals og lort? Jeg henter lige noget mere og drikker det, så har du noget tid til at få et forspring. 2 sekunder. Forspring, jeg er bagud. Ja, for at få en chance. Ja, så kan du se, så kan jeg se, at der er noget kamp, når jeg kommer tilbage. 2 sekunder. Ja, det er fint. Det var helt fint. Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg kan gøre. Altså, uanset hvad jeg prøver. Jeg tager klonen oven på hovedet på den. Jeg rammer perfekt. I kan se, helt perfekt. Ingenting sker. Makrille gør det. Det er bare første forsøg næsten. Altså, han bruger hvad? 50 forsøg højst. Og så får han den. Han får dem bare. Der er ingen skill bag det her. Og det er derfor, jeg hader det. Jeg kan ikke få mit hoved ind i scenariet om pik. Det er et lortescenarie, det her. Det er virkelig lort. Der er bare intet, der fungerer.
Ingenting. Nå, det var sjovt, det her. Hvis det seriøst øjeblik, hvor jeg får den, og så kigger jeg væk, altså, så bliver jeg faktisk tiltet. Jeg mener, jeg bliver faktisk tiltet. Jeg troede kraftigt lige effekten. Wow. Giv mig den. Giv mig den. Giv mig den. Bare giv mig den. Ja, jeg vil bare have den. Det kan ikke være mere, det kan ikke være mere enkelt. Bare giv mig den. Giv mig den. Har du fået nogen endnu, jeg har været væk? Nej. Jeg bare have en. Men jeg kan ikke få en. Det er ligegyldigt, hvor mange gange jeg prøver, og hvor mange gange jeg forsøger. Fordi det betyder det samme. Ingenting sker. Prøv at se her. Jeg kan ramme decideret perfekt, så som der. Den er helt perfekt. Sweet spot. Ingenting. Jeg vil prøve at se mere. Ja. Du ser bare. Prøv at se. Nu trykker jeg. Du kan bare se her. Lige på den. Du ser. Lige over den. Helt perfekt. Den er helt perfekt. Nej. Bare nej. Ja. Ja. Det er dejligt. Black out, everything straight, you're not. But it wasted so close, and I can taste it now. It's brave. Kom så. Kan jeg overveje en bare gå i seng nu? Kan du? Ja. Hvorfor? Hvad tror du? Går du i seng da? Jamen, jeg tror, jeg går i seng. Altså, jeg er træt. Det fungerer ikke. Prøver du ikke at gå efter dig mere i dag så? Nej, men jeg går i seng. Godnat. Godnat. Kan du det? Nej. Men jeg har brug for en pause. Det kan jeg godt love dig for. Jeg tager altså en pause nu. Nu magter jeg det kraftedeme ikke mere. Jeg tror en pause, når jeg har fået den næste. Jeg tager en pause, når jeg prøver igen. Hvad fuck er det for en mentalitet at have? Nej, når jeg har fået den næste. Du kan jo være der i en evighed, før du endelig får den. Mm. Er du godt klar over? Ja. Ja. Hvad gør du så imens? Jeg gennemførte den der, hvad hedder den? Jeg gennemførte den der, faldskærms ting. Det er mærkeligt. Hvorfor lagger jeg overhovedet ikke, når jeg er udenfor i byen, men når jeg er inde i spillet, så lagger jeg åbenbart. Eller min stream lagger. Nu er jeg perfekt 50 fps. Men så snart jeg er inde i arkaden, så er jeg sådan helt nede på 28 fps eller sådan noget shit. Ja, det giver ingen mening. Det er lige mig. Sådan show det. Så kan jeg også sidde på min telefon, hvis jeg lige gør det der. Jo. Så kan jeg få en. Kom så. Så ved du, hvad have en.
Bare få den. Bare få den. Kan du ikke bare gøre det? Vis mig, hvordan man gør det igen, Kalle. Kom så, vis mig det. Vis mig det. Jeg kan prøve. Ja. Ej, det er et lortskud, det her. Men hvorfor flyver han ikke bare fucking right up? Hvor kunne man lukke på? Hvor mange jumps har du mangler? 12 for at få plat? Jeg mangler lige nu. Hvad er det, jeg mangler? Nu kan jeg ikke engang selv huske det. Jeg tror, jeg er på 13 ud af 15. Gip. Bi. Bare gip. Men det er Bare ikke Bare gip. tror jeg er højt nok. Ikke kom nok. Kom helikopter. Kom der. 1 ud af 50, Thomas. Ja, 51. Hvor mange forsøger du brugt? Jeg aner det ikke. Men jeg tror, jeg har brugt 400. Måske 500. På én bamse. Jeg har brugt det på min fjerde, skal jeg til. Jeg kan ikke bare få den her, så jeg kan holde en lille pause. Nå, ja, fordi du har brug for en pause. Yes. Mhm. Så jeg tager en mission i det hurtigt. Det værste er, at det ikke under award, så det er bare unlocks, det her. Og det er vel award, man får ud af det. Man får nogle ting under award, man. Nå. Show my dark magic. Your brother is mine. Velkommen til Fido. Velkommen Fido. Thydum, det er Thydum. Det er sådan en bid. Ja, but Ja, det er bid. waiting for. What are we waiting for? Nobody needs to know. Stay away, catchers. Gad det motivere dig mere, hvis når du får en, gad det motivere dig mere. Det gad jeg faktisk, ja. Så Thomas, føler jeg svært. faktisk, at jeg endelig laver fremskridt. Thomas, 10 forsøg, så har du den. 10 forsøg. Okay, Thomas, prøv Du er nogle ekstremt forsøg. optimist lige nu. Thomas, okay, prøv nogle forsøg, så guider jeg dig en af gangene, hvordan du får en Thomas. Så guider jeg en af gangene. Kalle, du gør det jo på den samme måde som mig. Der er jo ingenting, der er anderledes. Thomas, det er professionelt her, Thomas. Det er professionelt, En Thomas. professional. Ja, hvis du var professionel, så har du fået dem alle sammen nu. Det skal jeg nok. Det er nok Ja, noget. gør det. Gør det. Ba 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 da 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 na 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 Jeg ved ikke engang, hvor den brune den kommer til at stå henne. Hvad er jeg på nu? Jeg tror det var 3 minutter.
Jeg ved ikke engang, hvorfor jeg går efter den brune. Den brune er egentlig lidt... Var det ikke den Rose, der sagde, at du skulle gå efter? Bro, jeg fik den ikke. What? Var jeg kun 1 minut fra, eller sådan noget shit? Var det ikke den brune af Rose, der sagde, at du skulle gå efter? Hvad? Den i midten af Roasted sagde, at du skulle gå efter Roasted Toast. Fordi det fungerede jo ikke. Jeg prøvede jo et par gange, og han failede mig. Nå. Men var det ikke den, han sagde? Den jeg går efter nu, at han sagde... Han sagde, at jeg skulle gå efter den, men jeg fik den ikke. Hvorfor er der overhovedet taget 2 af de brune? Det kan jeg ikke mene. Jamen, det forstår jeg nemlig heller ikke. Er det 2 forskellige? Man kan have 2 på sit office, eller er det kun én af dem? Jeg tror, man kan have 2. Men jeg tror kun, du behøver en. Hvis jeg får den brune, så går jeg efter boomerbamsen, tænker jeg. Hvad? Hvis jeg får den brune, går jeg efter boomerbamsen efter. Ja. Hvis jeg får den her, så... Det er egentlig rart at bare kunne bruge en faldskærm og chille lidt for en gang skyld, i stedet for at skulle hele tiden gå efter det der shit. Det giver mig jo bare stress. Men det gør det. Det er sjovt. Gad det være sikkert at komme over til mig, for det får sådan kudo bare se dig lave det uden at gøre noget. Gad det være sikkert. En gang til. Gad at være i sikkerhed, hvis jeg bare kommer over til dig og ser, hvad du laver, uden at gøre noget, bare ser på. Gad at være i sikkerhed. Ved du altså... hvad, ikke sige noget. Jeg prøver lykken. Altså lige nu så er jeg bare oppe på en faldskærm, altså. Jeg prøver lykken og prøver at gå over i dit ansigt og bare stå og se på. Okay. Jeg prøver lykken. Ikke sige, hvis jeg er i sikkerhed, eller jeg prøver bare lykken. Okay. Ikke sige noget om jeg er i sikkerhed, nej, jeg prøver bare. Du er nogen, som prøver lykken. Peace. Chill. Er du tæt på jorden? Nej. Men du er hoppet ud. Ja. Jeg er oppe i luften. Hvorfor flyver du så langt væk fra militærbasen? Jeg flyver ikke, jeg svæver bare lidt rundt, og så vender jeg tilbage igen. Hvorfor er det mit AUX input ikke fungerer? Jeg tror fandme, jeg skal hen til en eller anden IT-nørd og kigge på den. Fordi jeg ved ikke, hvad det er, men min AUX-port, den fungerer jo meget ikke. Hvor langt er du lige oppe i luften stadigvæk? Hvor langt jeg er? Er du stadigvæk virkelig højt op? Jeg er ikke virkelig højt op, men jeg er sådan forholdsvis højt op, ja. Kan du se mig? Kilden. Det var den forkerte. Der var du. Nå, det er man. Jeg kan se dig der. Hej Thomas! Gå din vej. Hej! Gå din vej. Hej! Gå din vej. Gå din vej. Gå Hvad din laver vej. du? Hvad laver du? Skider du efter mig? Gå din vej. Hvorfor? Fordi du er fucking irriterende. Jeg gider ikke høre på dig. Jeg gider ikke se dig. Hej Thomas! Gå din vej. Gå din vej. Hvad laver du? Gå din vej. Hej ven! Hej ven! Fuck dig selv. Hej! Fuck dig selv. For helvede, mand! Gå din vej. Du ramte mig! Godt. Gå din vej. Gå din vej. Det gjorde... det gjorde... Gå din vej.
Hvad? Du rammer mig, Thomas. Gå Det væk. gør ondt. Gå væk. Det gør ondt. Mhm. Jeg tror, jeg har været oppe i luften i 3 minutter. Jeg har en plushie t-shirt på, det er måske ikke så sikkert af mig, men you know. Mhm. Jeg kan mærke, at jeg er også ret sulten. Jeg tror, jeg stopper streamen og lige tager noget at spise også. Så skal min telefon ringer. Ja. Han er dernede, den lille satan. Don't diddly don't no. Don't diddly don't don't. Don't get a diddly don't. Ja, giv mig. Ned med dig. Jeg vil have det jævnfly. Gå væk. Gå din vej. Hej. Jeg siger bare hej. Ja, men jeg gider ikke se på dig lige nu. Du gør mig sur. Hvor sigter du på mig? Du gør mig sur. Gå væk. Sidste Hvor chance. sigter du på mig? Sidste Hvor chance. sigter du på mig? Gå væk. Jeg løber. Godt. Ja, okay. Ja. Thomas! Fuck af. Jeg stopper. Jeg gør ikke noget. Det er der jagter mig nu. Du skød efter mig, din faggot. Jeg stopper. Gå væk. Du rammer. Gå væk. Du rammer. Hvorfor? Undskyld, jeg brugte det for. Gå væk. Jeg gider ikke se på dig. Og så sigter du efter mig. Ja, okay, fint. Fint. Jeg kommer til min arcade igen. Gå væk. Jeg går væk, bare roligt. Det er godt. God hund. Nu laver det, jeg sigter på mig. Hvad fuck? Du prøver at ramme mig. Okay, hvis vi ikke gad være. Det er lækker for mig. Ja, jeg skider nu væk. Fuck dig selv. Fuck dig og alt, hvad du står for. Du gør mig så sur lige nu, det er sindssygt. Fuck off. Okay, jeg kan mærke, at jeg vil have noget at spise nu. Gå væk. Gå væk. Hold da. Pelle, gå væk. Du skød på mig, din name. Det var dig, der startede med at... Gå væk. Lyt til, hvad jeg siger. Gå væk. Jeg går væk, okay. Fuck, nu er militæret efter mig, jeg skal væk. Ja. Nu er de efter dig. Godt. En af mærkelige grunde er de ikke efter mig. Hvorfor jager du mig stadigvæk? Det gør jeg ikke. Jeg er på vej ind i mit fly. Som åbenbart er parkeret baglæns. Hører! Pelle, fuck dig selv. Okay. Hold der. Hold der. Pelle, jeg dræber dig i virkeligheden. Jeg er så bedøvende ligeglad. Jeg hader dig. Tilbage til arcade. Ja, ved du, 2 sekunder. Jeg har en god idé. Tilbage til arcade. Hvad skal du? 2 sekunder. Det tager ikke lang tid, det lover jeg. Det tager ikke lang tid. Du bruger orbital cannon, eller hvad? Det tager ikke lang tid. Ja, du bruger orbital cannon. Du kan nå orbital med Thomas. Lad os nu bare se. Lad os nu se, at jeg er virkelig tæt på min arcade. Du har cirka... Ja, min cutscene tager for lang tid, jeg kan ikke nå det. 5 sekunder til at orbital mig.
Bliv hvor du er. Men jeg Lad kan- være med at gå ind, lad være med at gå ind, lad være med at gå ind, lad være med at gå ind. Jeg går sådan herinde, jeg går sådan her, så se hvis du kan nå det. Det var godt. Du skal ikke gå ind, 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 ikke gå ind. Ej, det var ærgerligt, Thomas. Det var ærgerligt. Det var ærgerligt. Det var ærgerligt, Thomas. Jeg hader dig. Det var Af ærgerligt. alt, hvad der står. Jeg hader alt, hvad du står for. Jeg hader alt, hvad du kan lide. Jeg hader alt ved dig. Hvorfor? Og nu stopper jeg streamen, fordi nu er jeg sur. Hvorfor er du salt? Skal du saltes lidt mere, eller er du saltet nok? Nej, kom med noget sukker, det vil jeg hellere have. Stream, jeg stopper for nu, og kommer tilbage senere. Min FPS har været lidt fucked lige her, så jeg vil prøve at lige rette op på det inden. Så jeg kommer måske på i aften, det tænker jeg. Indtil det.